fleksuddannelsen. Det er en god mulighed for at komme ud på arbejdsmarkedet og prøve at komme ud og arbejde. Og finde ud af, hvad man egentlig er god til. Og hvilken afdeling man passer ind i. Det har gjort det lidt nemmere, fordi så får man jo en uddannelse, man lærer jo om placering og eksponering og alt det der. Så man får jo nogle kompetencer inden for det sejlbranchen. Jeg synes, det lød fedt, hvis jeg gik ind og læste om det. Jeg kendte også nogen, der startede herude i 18. Så det var jo ikke helt nyt for mig på den måde. Jeg kan godt lide dage, hvor der er mange kunder. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide det, hvor man får solgt nogle ting. Det kan jeg godt lide. 1099 kroner. Yes. Så må du have en god dag. Tak, i lige måde. Tak. Vi er et godt team. Gode kollegaer og gode ledere og kan lave lidt sjov med hinanden og drille hinanden lidt. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg. Nu har jeg så den fordel, at jeg har lidt autisme, så jeg ser det som en styrke. Det er sådan noget, der gør, at jeg ligesom bare går virkelig meget op i det og ved rigtig meget om det.